Hej Stenbuk! Så blev det august måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så smid en besked til mig, så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til Stenbuk, Sol, Måne og Ascendant. Lad os se at komme i gang, fordi der sker en kæmpe forandring for dig her i august måned. Det har du ikke specielt meget lyst til, men det kommer helt uden din store indflydelse. Du kan ikke undgå, at det kommer. Lad mig sige det på den måde. Men lad os komme i gang. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er The Empress. Og The Empress, du kan dog nok se det her. The Empress, hun er smuk og kreativ. Hun er beundret af alle omkring sig. Så uanset om du er mand eller kvinde, som hører det her oplæg, så er du altså særlig charmerende i august måned. Du formår at tiltrække mennesker til nær og fjern, fordi du simpelthen har en sex appeal uden lige. Du er frugtbar, så er du i en situation, hvor du ønsker at blive gravid, så er det altså her i august måned, det kan lade sig gøre. Ønsker du ikke, at din kæreste skal gå hen og blive gravid, så er det altså i august måned, du skal være særlig varsom, fordi ellers så kan der altså ske løjer, skulle jeg til at sige. Men du er altså i balance med dig selv, du er i kontakt med din feminine side, og du har virkelig en udstråling, som virkelig er flængende. Og folk står i kø for at beundre dig. Og for at være i nærheden af dig, og for at være sammen med dig. Det næste kort, du har fået, det er 7 mønter. Og 7 mønter handler om at blive taget med bukserne nede, eller at det her med, at der sker noget uventet. Vi har dig, der er feen hernede i hjørnet, og vi har kæmpen heroppe, så der kommer altså noget og skyder skarpt efter dig. Det kan være en kommentar, det kan være din leder, som er lidt spydig, det kan være en arbejdskollega, det kan være en god ven, you name it, men det kommer uventet, og det kommer nærmest som et baghåndsangreb. Men det er ligesom om alle andre har set det komme, du har bare ikke set det komme. Så spørg dig selv, hvem er den her kæmpe, som skyder med skarp, som skyder med sten, som ramler dig? Det handler altså også om, at du skal være særlig varsom med at bruge penge i august måned, for det er ligesom om, at pengene sidder lidt løst på dig. 7 mønter kommer ofte med en uventet regning, så har du en bil, der måske skal på værksted, så forvent, at den regning den bliver lidt større. Det er ikke i august måned, du skal ud og spendere en hel masse. Når det så er sagt, så har du fået The Wheel. Og The Wheel handler om at forene ens fortid med ens nutid. Altså det her med, at vi har alle sammen en bagage. Og den her bagage skal ikke være for tung, fordi hvis den er for tung, så bliver livet for deprimerende, og så er det ikke rart at være dig. Fordi det er tungt at rende rundt med en tung rygsæk. Det gør det svært at arbejde, det gør svært at koncentrere sig, og det er frustrerende. Så derfor er vi nogle gange nødt til at rydde op i den her kuffert, som vi slæber rundt med.
Så der bliver altså noget oprydningsarbejde til dig her i august måned, men det kommer altså til at skabe harmoni, det kommer til at skabe glæde, det kommer til at gøre noget godt for dig. Vi har den her mandlige fe, som står sej med hænderne i siden og viser, at han er urokkelig. Så det er ikke noget, der kommer til at påvirke dig i større forstand andet, end at du ligesom får sorteret. Vi har ligesom vintersiden herover og vi har sommersiden herover, så det er ligesom om du får formidlet eller får kombineret det positive med det negative, det svære mod det lette. Der bliver en glidende overgang, og der bliver altså noget sorteringsarbejde, men det bliver altså ikke det er ikke noget, der er svært for dig at gøre, fordi det er noget, du har været i gang med længe. Tværtimod, så mærker du den her lettelse, den her følelse af, at nu kan du flyve frit, fordi du har fået gjort det her sorteringsarbejde. Når det så er sagt, så har du tårnet, og tårnet kommer, når det er sådan, at der skal bygges om. Nogle gange så er det blevet for småt der, hvor vi bor, så er vi nødt til at bygge ud. Nogle gange så er der simpelthen for stort, så er vi nødt til at flytte til noget, der er mindre. Der er mange årsager til, at tårnet kommer, og tit når tårnet kommer, så er der altså kaos i en kort periode vil der være kaos inde i dig, fordi du skal lige finde ud af alle de her nye restriktioner. Det er ligesom, nu bor jeg i Odense, og der er vejarbejde everywhere. Det er der nok de fleste steder i landet. Og det er dødhamrende frustrerende, men man vender sig til det. Men, og lige pludselig en eller anden dag, så er det her vejarbejde, det er slut. Altså, så er alle de her røde bjælker, de er blevet fjernet, og så kan man køre med fuld fart igen. Og det er et godt symbol på, når vi har tårnet, så sker der altså en forandring, der er ved at blive bygget om. Så ved, at du er i en kæmpe udviklingsfase, og du er altså ved at udvide, bygge om på dit slot, så du bedre kan være der. Så det matcher mere til dine behov. Og det har du altså brug for i forbindelse med forandringsjublet. Så der sker altså en stor forandring med dig i positive karakterer. Og det gør altså, at du kan sætte synet efter et nyt mål. Så du kommer altså også til at opstarte et nyt projekt. Men det bliver med al sandsynlighed først i slutningen af august måned eller starten af september for nogens vedkommende. Dit bundkort, det er fire svær. Og fire svær handler i det her handler i den her omgang omkring det her med at tage tingene lidt let. I det her tilfælde, der ser vi en ældre herre ligge ude i skoven og lukke sine øjne. Og så har vi to feer hernede, der er ved at lægge en skummel plan, hvordan de kan stjæle hans svær fra ham. Så vær opmærksom. Vær opmærksom på den snak, der er omkring dig. Er der nogen, der går bag ryggen på dig? Er der nogen, der taler grimt om dig? Kan du regne med de mennesker, som er tæt på dig? Fordi der er altså noget bedrag omkring dig. Og ting som... Det her, det vil du ikke se førhen, men hele den her forandring med tårnet og hele den her forandring med forandringshjulet gør altså, at du er lidt mere vågen på tasterne, eller lidt mere, hvad kalder man sådan noget... Du passer lidt påpasselig med, hvem der kommer tæt på, fordi du er godt klar over, at tingene ikke altid er,
som det, der bliver lagt ud for dig. Jamen, jeg håber ikke, det var for meget kaos. Det er i hvert fald det, jeg får ind rent energimæssigt. Når det så er sagt, så ved, at du har styrken inde i dig. Du har styrken på alle planer, fordi det er to forskellige kortsæt, og det er begge to strength, du har fået. Så ved, at du bærer styrken inde i dig. Du er en fighter uden lige, og du skal bare lige finde din balance og finde ud af, hvordan kaperer du hele den her forandringsproces, for det bliver fedt for dig. Men det er i kaos, alt udviklingen sker, og der vil altså være lidt kaos inde i dig i starten, fordi du skal finde ud af, hvem er den her kæmpe? Altså, er det mekanikerregningen, eller er det en god veninde, kammerat, som skyder med skarpt? Det er i hvert fald vigtigt, at du lige går i tænkeboks med det. Brug dine kreative evner, creativity, brug din kreative fornuft ud og vær lidt barnlig ude i naturen. Strik en skjorte, eller man strikker ikke en skjorte, man strikker en sweater. Det var da noget vrøvl, det jeg siger. Men byg et sandslot, lav en figur ud af sten, whatever. Altså, du skal bare bruge din kreativitet, for det stimulerer din hjerne, og det gør dig altså rigtig godt. Ved, at mirakler også sker for dig, og særligt her i august måned. Du har også brug for lidt mirakel, fordi som sagt, så vil der altså være et midlertidigt kaos inde i dig, fordi du gennemgår den her udvikling. Men ved, det er en god udvikling, du går igennem, fordi du får sorteret lidt ud i det, som ikke fungerer for dig længere. Når det så er sagt, så skal du have en krystal, du kan samle kræfterne på her i august måned, og du har fået en unakit. Besvaret bønner, alt dit gode arbejde har åbnet dørene til guddommelige løsninger og støtte. Ja. Det var, hvad jeg havde til dig, kære Stenborg. Tusind tak, fordi du følger med. Tak fordi du deler og kommenterer min opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Også selvom jeg ikke altid får svaret på alle beskederne, så ved, at det går lige ind i hjertet. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk august måned. Jeg holder ferie lukket i uge 33 og 34, så hvis det er, at du skal have en læsning, så skal det være før eller efter. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk august måned, og vi ses i september. Hej!